Hej, Henrik Mathias fra Optimisten.dk. Jeg har en opfordring til dig. Du skal være taknemmelig. Det er faktisk en helt fantastisk ting. Personligt har jeg lige her i dag været ude og vise min taknemmelighed over for en person, som for 3 år siden, helt uaffordret, gav mig en masse hjælp. En direktør, som havde super travlt. Han vidste, at jeg lige stod i et vadested i min egen karriere. Tog en time ud af hans travle kalender og hjalp mig faktisk videre. Kommer noget uvurderligt råd, og her 3 år efter, hvor jeg har udgivet en del bøger og lavet en masse andre ting, så tog jeg tid i min egen kalender, og tog ind til ham og simpelthen sagde, nu skal du høre, tak skal du have. Tak for hjælpen, det var fantastisk. Jeg har ikke stået det her sted uden dig. Og der er der faktisk 2 vigtige ting. 1, han bliver selvfølgelig glad, fordi han får en ros. Det er rart for alle mennesker. Men en anden lige så vigtig ting, det er, at jeg får det godt. Det er faktisk rart, når vi udviser taknemmelighed. Og der er 1 milliard ting, vi kan være taknemmelige for. Et af de bedste råd, man nogensinde kan få at gøre, det er, at man hver eneste dag, når man går i seng om aftenen, så skal man Men jeg er taknemmelig for, at solen skinner, og det ikke regner. Men hver eneste dag, når man lægger sig til at sove, så skal man simpelthen skrive 3 ting ned, man er taknemmelig for. Det gør noget rigtig, rigtig godt inde i sig selv. Og der er rigtig mange mennesker, du kan være taknemmelig for. Jeg er taknemmelig også for min kone i dag. Vi har bryllupsdag, 4 år siden vi blev gift. Jeg har købt et par dejlige buketter blomster til hende. Det er selvfølgelig en bryllupsdag, man kan fejre, men hver eneste dag i dit liv, så er der noget, du kan udvise taknemmelighed for. Og dit eget liv bliver ikke det samme. Det gør de mennesker, som får ros, heller ikke. Plus det med, at du begynder at brande dig selv som en, der er taknemmelig og sætter pris på andre mennesker. Det er altså en god ting. Kan du have en fantastisk dag. Hej.